I den her video, der kunne vi godt tænke os at fortælle jer lidt om, hvordan man forbereder sig til ridestævnen. Jeg har redet stævnen, siden jeg var 5 år gammel, og jeg har redet på landsholdet, siden jeg var 12. Så det er jo blevet til rigtig mange stævner og mange nordiske mesterskaber og europamesterskaber med masser af pres på, men også rigtig mange helt almindelige ridestævner, hvilket har givet mig enormt meget erfaring til at takle forskellige situationer og finde ud af, hvordan jeg forbereder mig bedst muligt. Og det kunne jeg godt tænke mig at give videre til jer derhjemme. Da jeg var mindre, så var det rigtig vigtigt for mig, at når jeg havde meldt til et ridestævn, at jeg skulle lære programmet. Og det gjorde jeg altid først uden hesten, for ikke at gøre hesten eller ponyen mere forvirret end højst nødvendigt. Så er det rigtig vigtigt, at man selv lærer programmet først. Og da jeg var lille, så havde jeg altid min mor til at hjælpe mig, og så lagde jeg nogle bogstaver ud på græsplænen, og så løb jeg simpelthen programmet igen og igen og igen for at lære det 100%. Sådan at når jeg så kom op på min pony og skulle ride det igennem, så vidste jeg fuldstændig, hvad der skulle ske. Fordi hvis man selv er usikker, når man rider det igennem de første par gange, så planter det sig med det samme i ponyen, og så skal det i hvert fald nok gå galt. Senere hen, da programmerne lige så blev lidt sværere, og jeg blev lidt ældre, så begyndte jeg at tære programmet mere på papiret. Hvor jeg så også havde en hjælper, min mor eller min træner, til at sidde og tjekke, at det, jeg så sagde, det var rigtigt. Og der synes jeg, det er en rigtig vigtig at ligesom kunne sige programmet højt, fordi hvis man bare har det inde i hovedet, så kan man godt sådan forestille sig et eller andet, men når man så skal ud og udføre det, så bliver det bare noget andet, og det er sværere. Hvor hvis man siger det højt, så er det ligesom om, at kroppen og hjernen lidt mere med på, hvad det egentlig er, der skal ske. Så det kan godt være en fordel at sige det højt til sin mor, eller hvem det nu er, man har til at hjælpe sig. En anden god ting kunne også være, hvis man for eksempel får sådan nogle... hvis hjælperen ligesom kan spørge ind til, hvad skal du efter venstre travers? Hvad vej skal du der? Eller hvad sker der efter fritrav? Sådan at man også kan sige programmet. Man kan sige inde midt i, at man også kan huske det der, så man ikke kun kunne huske det, når man tager det hele helt forfra. Fordi når man er inde på banen, så bliver det presset, og så er det bare ikke det samme, som at man kan sige alfabetet. Hvis man starter fra A, så kan man også godt sige det hele, men man skal også kunne finde ud af, hvad der kommer efter F, for eksempel. Så tager jeg og begynder at træne de enkelte bidder, som der er i det her program, sammen med mine træner, og lægger en træningsplan frem til ridestævnet. Og så i løbet af den træningsplan, der skal jeg så have reddet det her program igennem nogle gange, for at finde ud af, hvor er mine svagheder i programmet, sådan at jeg kan være ekstra opmærksom på det, når jeg kommer ud til ridestævnen. Så rider vi det her igennem nogle gange, og finder ud af, hvor skal jeg lave en halv parade, hvor skal jeg give lidt ekstra gas, hvor meget gas kan jeg give, uden det går galt, og alle de her ting, så man ligesom tager alle de fejl, og får styr på dem, som man kan, inden man rider stævnet. Sådan at man får det bedst mulige resultat. Når jeg så kan lave alle de forskellige øvelser, der er i programmet, så tager jeg gerne og tager hele programmet sådan en 3-5 gange, alt afhængig af hesten. Har man nu en hest, som bliver rigtig tændt over at ride programmet, hvor øvelserne kommer hurtigere, så rider jeg det flere gange. Der kan jeg godt ride det igennem hver dag i en periode, men har man en hest, som slapper mere af, så rider jeg det sådan, at jeg føler mig sikker i det. Og det er som regel mellem 3-5 gange, hvis det er et nyt program, jeg har meldt til ridestævnen. Når jeg så har trænet programmet igennem på min hest, sammen med min ridelærer, rigtig mange gange, og har fundet ud af lige præcis, i hvilket hjørne jeg skal tage en halv parade, og hvor jeg kan ligge lidt på, og hvor jeg skal passe på henne, og alle de her ting, som der nu er, når man skal ud og ride stævnen, så begynder jeg ligesom at tage det med ind i hovedet, når jeg forbereder mig til stævnet, så siger jeg så programmet igen højt, men med alle de her ting fra min ridelærer, med for eksempel, at jeg skal ind i det her hjørne, og så på kort tid rider jeg fremad, og i det næste hjørne rider jeg tilbage og bruger højre ben lidt, for så at kunne komme ordentligt ind i det næste værsad, som rimelig detaljeret faktisk, ligesom taler mig selv igennem programmet med alle de her ting, som min ridelærer er kommet med. Når vi så er tæt på ridestævnet, sådan dagen før, og jeg har min pony klar og vasket alt udstyret osv., så får jeg lagt en tidsplan til dagen efter på selve stævnedagen. Og i den tidsplan, der synes jeg, det er rigtig vigtigt at lægge tid ind til at træne programmet og forberede dig.
sådan at du kommer ordentligt fra start dagen efter. På selve stævnedagen, og specielt når jeg så er kommet frem til stævnet, så sætter jeg mig ned enten med et stykke papir, hvor jeg så går programmet igennem, eller også så sætter jeg mig og kigger på banen. Måske ser en rytter ride det samme program, som jeg skal ride, og hvis ikke der er det mulighed, så bare sidder jeg og kigger på banen, og op i mit hoved går jeg programmet igennem lige så stille, hvor jeg husker, alle de ting kører ligesom op i mit hoved, som min træner han sagde til mig, at i fri trav, der skal jeg lige huske, at næsen skal ud, og når jeg kommer ind i det her hjørne, så skal jeg tage en ekstra halv parade, fordi der plejer den altid at løbe, og sådan visualiserer hele programmet skridt for skridt, inden jeg går i gang. Fordi når jeg først har gjort det, så bliver det meget nemmere at huske at gøre det, når jeg så kommer ind til selve stævnet og rider programmet. Når I så har gjort alt det her forberedelse til ridestævnet, så altså, giver det altså virkelig en god, et godt grundlag for at få en rigtig god, et rigtig godt stævne. Og held og lykke til alle jer derude. Jeg håber, I kunne bruge det her til noget.